Når du køber en silkeplante hos os, så er det lidt forskelligt, hvordan du skal rette planten til, alt efter hvilken type det er. Her står jeg med en af vores populære Ficus lyrata, også kendt som violinfien, som jeg nu vil vise, hvordan skal rettes til. Jeg starter med at fjerne folien selvfølgelig, og så er det bedst at starte nedefra på træet. Så du retter simpelthen bare bladene til, og her skal I ikke være bange for at være for hårde over for dem. De kan sagtens tåle, at man rykker lidt i dem. Så det er faktisk bare at tage dem blad for blad, stille og roligt folde dem ned, til man får det ønskede udtryk på planten. Så har jeg fået rettet violinfintræet til, og så er det klar til at komme i en flot potte.